til den lille. Prøv straks til den lille i stedet for. Emma. Den kan hun få fat på. Prøv at se den. Hvor hun vil lege. Emma. Emma. Hey, Emma. Så. Ej. Emma. Hvad er det meningen, så skal I tage bolden? Tak, er du god. Tak. Hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig, det skal hun have en godbid for. Jeg har givet en godbid. Hvor er du dygtig. Hvad? Hvor er du dygtig. Skat. Ja. Prøv at tage den lille. Altså, tag den lille, som hun kan gabe over. Emma. Emma. Se, Emma. Så tisser hun igen. Har du flere godbidder? Så giv hende en lille. Har du? Jeg giver hende en lille godbid. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Det er ikke noget, der er. Det er hurtigt, de har lært hinanden at kende. De to gumbier der. Ej, prøv at høre, hvor hun stod. Det er lejesøg, hva'? Det er lige til racer. Tænk. Hvor hun sød. Eller også så gør man da bare det der med, som hun siger, Karina, hvis hun står i en kasse, altså nu står hun lige de første par leder her, så kan man jo godt sætte hende inde ved soveværelset. Peter, hvis hun står i en kasse, så kravler hun jo ikke op, så kan man jo bevæge sin egen seng og sådan noget. Ikke? Tak. Er det min? Er det min? Tak. Hun er sjov. Tak. Du er så dygtig. Du er så dygtig, skat. Skal vi gøre igen?